Jeg... Stort tillykke, mine udmodståeligt saftige og skæve agurker. I valgte den gode slutning, hvor I indså, at I hellere vil blive hos mig, end at vende tilbage til den forfærdelige makroverden, eller hvad vi nu end vælger at kalde den. Jeg vidste, at I ville træffe det rigtige valg. Det var et eventyr, ja. Og jeg har knoklet hårdt med i utrolig lang tid. Du spillede formidabelt, Abel. Det var da bare det, der manglede. Nu hvor vi er færdige, tror du så ikke, der er plads til en lille lønforhøjelse? Du er blevet alt for klog. Væk med dig. Jeg havde ret. Det er jo helt ufatteligt. Jeg havde ret. Jeg tænkte ikke over den blå knap, fordi jeg vidste, at I ikke vil vælge den. Hvorfor tog så vidste af den? Den blå knap tager jeg til Rejland. Ja, den tager til Rejland, åbenbart. Din belortede løgner, dit afskum. Du fik mig... Du trængte ind i mit hoved. Løber du bare om alt, eller hvad? Hvad? Du har også komplet kontrol over vores hjerner, ikke? Dumhedssovsen, veganerting, Gud ved hvad ellers.